Hej, jeg er en syvplettet mariehøne. Jeg er en rød bille med sorte pletter. Jeg kan flyve og gemmer vingerne under min skjold. Du kan godt holde mig i hånden, men det kilder, når jeg kravler på dine fingre. Jeg kan blive op til 8 mm stor og lever i et år. Jeg er et rovdyr og spiser andre insekter, mest bladlus og skjoldlus. Jeg lægger mine æg i planterne. Æggene bliver først til larver, så til pupper, og efter en uges tid kommer en lille mariehøne frem fra puppen. Jeg har mit røde skjold med prikker for at advare de andre dyr mod at spise mig. Du kan finde mig i græsset og på planterne. Vi ses. Hej hej.